Mit navn er Mathias Vestergaard, og jeg er i gang med at finde ud af, hvad det er, jeg egentlig skal lave i mit liv. Men jeg kan sige så meget, at det, jeg har gjort indtil nu, og er i gang med indtil videre, det er at færdiggøre min uddannelse på informationsvidenskab. Derudover så har jeg mit eget firma med 2 deltidsansatte, som er sådan et projektnetværksfirma, hvor jeg blandt andet laver ghostwriting og mere sådan journalistisk skriveopgaver og fotograferer og laver mindre sådan hjemmeside setups. Og så har jeg et projekt, der hedder gademode.dk, som nok er det, som der vil være flest, der har hørt om. De formaliserede netværk, jeg har benyttet mig af, har været LinkedIn. Startede jeg nok med som det første projekt, hvor jeg prøvede at formalisere netværk og have kontaktoplysninger og holde styr på folk på den måde, hvem der kendte hvem. Og bruger det sådan set stadigvæk, men jeg synes ikke, jeg får specielt meget ud af det. Efter det har jeg har også været på MySpace og prøvet at bruge det, men det har heller ikke rigtig givet mig noget. Facebook til gengæld synes jeg har givet mig rigtig meget, men jeg har også valgt at bruge Facebook som et primært professionelt netværk. Det betyder ikke, at jeg ikke har addet og er registreret som ven med alle mulige, som jeg også kender personligt. Men min tilgang til det og den måde, jeg kommunikerer via Facebook på, er næsten altid med en eller anden professionel bagtanke. Selv hvis det er sådan noget hyggesludder. Det er lidt, altså nu i forhold til Facebook i hvert fald, et spørgsmål om, at jo flere, der taler om det samme, jo mere opmærksomhed får det, jo mere vigtigt ser det ud for det program, der ligesom styrer Facebook, hvad der skal have opmærksomhed. Så hvis der er mange, der går ind og promoverer mit, og jeg ved, at jeg så også skal huske at promovere deres en gang imellem, så får det mere opmærksomhed relativt. Ja, altså det jeg synes, der er nøglen i netværk, det her det er noget, en anden har sagt til mig, men jeg synes, det er rigtig god mening, så nu har jeg det taget det til mig. Men han siger, Lasse Carlberg, det er 80% et spørgsmål om at give. Så 80% af tiden, der er det mig, der uden sådan set at få noget igen i 80% af tiden, bare deler ud af, hvem jeg kender, og hvem jeg tror, der vil være gode til det her. Og det er selvfølgelig baseret på dels, at jeg ved, hvem de er og hvad de kan, og at jeg stoler på at garantere, at de også er nogle ordentlige mennesker. Jamen, altså, jeg har forsøgt gennem de sidste cirka 2,5 år at netværke aktivt i New York, når jeg har været derovre, for at prøve at etablere mig derovre på en eller anden måde. Det er svært at sige, kan man sige, på forhånd. Hvis jeg tænker tilbage nu på nogle af de ting, jeg har gjort derovre, som har givet mig nogle af mine vigtigste forbindelser, så har det aldrig været nogle ting, jeg har gjort for at netværke. Men altså, det har det så vist sig at gøre bagefter. Men altså, det vigtigste, synes jeg, det er, at man gør et eller andet, hvor man kommer i kontakt med andre mennesker. Så jeg har været med i noget frivilligt arbejde, og altså, nogle gange så møder man også bare folk tilfældigt, og så kommer man til at møde nogle af dem, de kender, hvis man går lidt ud med dem, og så kan det linkes sammen på den måde. Det er ikke nødvendigvis fordi, at jeg sådan kan se, om de laver lige noget, som jeg lige kan bruge, eller sådan. Det er meget mere et spørgsmål om det er nogle mennesker, som jeg føler, jeg kan stole på, og som jeg føler, jeg er på bølgelængde med. Men dem prøver jeg til gengæld at gøre en indsats for at holde kontakten til. Og det er blandt andet der, jeg synes, at et netværk som Facebook er langt bedre end LinkedIn, fordi LinkedIn netop er så koldt, og især LinkedIn for 2 år siden, altså virkelig er en connection, der er tilføjet, og så er den ligesom bare der. Den er passiv. Linjen er kold i mellemtiden. Men hvor Facebook, der kan man næsten lære hinanden at kende, selvom man kun har mødt hinanden ganske få gange, så ved at følge med i hinandens liv, så har der faktisk ikke en varm forbindelse, men trods alt en lun forbindelse, som man kan tage op og prøve igen og tage fat i folk.